Connery.dk. Livsstilsmagasin for mænd. Nu vil jeg præsentere en Sky High and Fabulous, som er signaturcocktailen for Sex City 2. Vi skal bruge 3 raspberries, som skal være motless. Og for at få alle safterne rigtig godt ud, så bruger vi lige en centiliter vand. Oven i det bruger vi en kvart teskefuld sukker og en kvart teskefuld vaniljesukker. Det motles godt op. Så skal vi have det ned i vores mixerglas sammen med 3,5 centiliter Sky Vodka. Vi skal bruge 3,5 centiliter ananasjuice. Og 1,5 centiliter Grand Marnier. Og shaker den godt op. Når jeg er færdig med at shake, så skal det straines over i mit afkølede cocktailglas. Det tømmer jeg selvfølgelig. Bruger min strainer. Og fylder det over. Den skal toppes op med ginger ale. Og som garnisering bruger vi et par raspberries. Og det er en Sky High and Fabulous.